I Alternativet, der vil vi gerne have, at det offentlige øger sin investering i bæredygtige løsninger. Vi vil også gerne have, at de beslutninger, det offentlige tager, træffes på en bæredygtig måde. Og derfor så foreslår vi for det første, at når det offentlige køber ind, giver tilskud osv., ja, så skal de beslutninger vurderes ud fra, om de er miljømæssige, sociale og økonomisk bæredygtige. For det andet så foreslår vi, at det offentlige går ind og støtter initiativer, som fremmer den bæredygtige omstilling af Danmark. Det kan f.eks. være økologiske landbrug, eller socialøkonomiske virksomheder, eller græsrødder, der finder på nye tiltag. For det tredje så foreslår vi, at det offentlige selv bliver bæredygtige. Og derfor så foreslår vi, at kommunerne kan få lov til at investere meget mere langsigtet, end de kan i dag, i bæredygtige løsninger. For eksempel på transportområdet, på fødevareområdet osv. Og for det fjerde, så foreslår vi, at det offentlige går ind og understøtter forskning og skyder penge i initiativer, som fremmer bæredygtig omstilling. Så det offentlige skal spille en meget større rolle på det bæredygtige område, og det offentlige skal være med til at være drivkraft i en bæredygtig omstilling af Danmark. Tak.